I dag Valdemar skal døbes i Torup Kirke. Det er Torup Hovedgård. For den er sådan også meget flot udsmykket i forhold til andre landsbykirker. Ja. Ja, nu ser vi også sådan alle lys. Det er en kærlighed for det skabte, der varer evigt. For det løfte gav Gud os, da han julenat kom til jorden som et lille barn. Og det løfte får vi gentaget i dåben, hvor Jesus fortæller, at han vil være med os alle dage ind til verdens ende. For vi skal vide, at Gud altid er der sammen med os. Uanset hvor vi er, så er Gud hos os. Lad os alle rejse os og høre lovprisningen. Vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag i nåde mod dette barn, som vi bærer frem for dit åsyn, indlem det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hisset. Amen. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. Det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg med jer alle dage ind til verdens ende. Evangelisten Markus skriver, og de bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe ham i Faderens og Søndens og Helligåndens navn.
Modtag det hellige korses tegn både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Valdemar Vetri Poppelgaard Nielsen. Valdemar Vetri Poppelgaard Nielsen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Valdemar Vetri Poppelgaard Nielsen, jeg døber dig i Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse, han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Og lad os give Valdemar den første dåbsgave, nemlig at bede Fader vor sammen. Kære forældre og fadere til Valdemar, jeg har prøvet at slå navnet Valdemar op på nettet, og jeg fandt ud af, at det kommer af ordet stormægtig. Og man må jo i høj grad sige, at vi har fået en rigtig stor gave i Valdemar. Det at få et barn er nemlig en stor gave og et stort ansvar. Der er en, der har sagt det sådan, at når man får et barn, så har man aldrig mere et roligt øjeblik. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at det har I forældre allerede mærket på jeres egen krop. For selvom vi gør det så godt, som vi kan, så er det langt fra alt, vi har magt over. Valdemar er nu døbt, og det betyder, at han er blevet lagt i hænderne på den Gud, der har al magt i himlen og på jorden, og som vi har lært at kende gennem Jesus. Han har lært os, at vi må kalde Gud vores himmelske far, og komme til ham både med vores glæde og vores bekymringer. Og han har lovet os, at han vil være med os alle dage, uanset hvad der sker os. Alt det ved Valdemar ikke noget om endnu, og derfor er det jeres opgave som forældre og fædre at fortælle ham om det. I skal fortælle ham historien om Jesus, og I skal snakke med ham om, hvad det vil sige at være døbt. Og så skal I prøve at svare på alle de mulige og umulige spørgsmål, som børn stiller voksne, de har tillid til. Tag ham med i kirke, så han lærer at føle sig hjemme her. Og først og fremmest så skal I lære ham, at her i kirken hos Gud, der er der altid plads til ham, som han er. Så hjerteligt tillykke med Valdemar og Guds fred være med jer. Og lad os alle rejse os og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Så jeg tænkte, og det har gjort ingen jul, og ikke nogen kunne have her til morgen. Og de har ikke friske blomster. Tillykke da. Tak. Og vi så se ham lille Valdemar der. Tak. Nej.
Ja, det er så fint, hva'? Ja. Jo. Ja, det var hårdt. Tillykke.